Ya está, terminado, terminado. Aber noch Stadol, so noch ein Nils, so ein bisschen noch ein Zeug. Okay, ich trachte. Das ist das, wo sind wir uns gerüben, nur einfach. Det er nogen, jeg har fået til at spejle en ven sammen. Jamen, hvad spredes det der, du? Spredes det. Jamen, det er den fanden, jeg har drejt på den næs. Så. Hej. Så slap. Så jeg ikke må have lovet dårlig. Hej, det er det. Ja, med det. Med det. Der er det. Hvad er det, jeg smager? Ah, hunker sig. Sådan for kamp sig. Hvad gør du smager? Hvis man smager, det nemt i år. Nej, det er. Ja, boah.